Velkommen til Godt Begyndt på video. Som I kan se, har jeg været ude i haven og grave. Det er et dejligt vejr. Det er forår nu, og man skal udnytte den gode tid. Fra 14 Godt Begyndt-programmer har vi samlet de bedste og mest interessante klip og krydret med nye spændende idéer og tips. Og derfor ja, så handler denne her video naturligvis om alt det udendørs. I løbet af programmet vil der blive nævnt nogle forskellige priser. Det er vejledende 94 priser, og de gælder altså ikke rigtigt i dag. Udendørs, når man skal i gang der, ja, så drejer det sig om haven og gardenarbejdet, vedligehold af mur, vinduer, døre, tagudhæng, tag osv. Men før man kan gå i gang, så skal man rydde haven. Vi skulle have ryddet en masse træer, vi skulle have sat et stillads op, og se hvordan det går. Første træ, og det er godt nok synd, for der skal lys og luft til facaden. Og vores gardner Jesper har også sagt, at det er rådent, som I kan se her, så det bliver nødt til at ryge. Og for at komme i gang med facaden, så har jeg bedt vores murer, Jan, dog Jan, om at komme og give nogle gode idéer og tips. Og du har taget nogle folk med. Ja, jeg har taget Ole og Kenneth med, og de vil rejse et stillads for os. Ja, så lad os gøre det. Tag du fødderne med. Og når man skal rejse et stillads, så er der en masse ting, man skal tænke på. Og for det første er der grundlaget bunden nede nederst. Hvad gør du her? Der har vi en trykudligningsplanke, ja, som bliver lagt i bunden her. Og fordeler trykket? Fordeler trykket, ja. For der kan godt komme kæmpemæssig vægt nede på det her. Og der ovenpå sætter vi benene. Ja. Og det skal stå med en vis afstand til muren, eller? 30 cm fra. 30 cm. Så passer det. Lad os snakke lidt om priser og sikkerhedsregler. Hvor meget koster det på sig sådan, at det læser op? Sådan en gavl som den her, der koster det 2500. For at sætte op og pille det ned. Og gavlen for seerne kan følge med, så er den cirka 7 meter høj og en 8-9 meter bred. Ja. Og hvis nu man gør det selv og lejer det, og skal have det stående i en måned, hvad koster det så per dag for eksempel? Det koster 50 kroner om dagen for cirka 50, sådan en gavl her. Det vil sige 1500 for en måned. Ja. Det er jo ikke så galt. Nej. Og det kører jo bare derop. Hvad er der af regler, man skal tænke på, i når man skal lave sådan noget? Arbejdstilsynets regler, de gælder for private som for fagfolk. Det er det samme. Så altså, selvom man gør det selv, så skal man passe på med det der, og ikke risikere noget. Men vi skal have befæstet det til muren, og det er noget med at bore. Der borer det lige ind midt i en sten. Ja. Aldrig i en fuge, for det er, det holder ikke. Det er ikke godt nok. Nej. Og så sætter vi ravflux i. Ravflux og en øsken i der, ja. Og så bliver den spændt over i stillæset, ja, og så står det fast. Og så er vi sådan set kommet så langt, så vi kan gå videre, og så skal vi se, hvordan stillæset bliver rejst. Stillæset kom op, og træerne røg ned. Nu skal jeg lige have sat spaden på plads. Du skal være herinde den næste times tid. Og vis den af, for det bliver varmt herinde i værkstedet. Sådan. Men så er det bare, hvad gør man med sådan en masse fældede træer og afskårne buske? Vi har tænkt at genanvende alt sammen, og vi har lejet den her maskine. Hvad er det for en maskine? Det er en maskine til at hugge grene til flis med. Og det bruger man til? Det bruger man til at lægge på beden inde i haven. Ja. Hvor tyk lag skal det så ligge, for at ukrudtet ikke kommer op? Minimum 10 cm. 10 cm? Ja. Maskinen som denne her, hvad koster den? Den koster 800 kroner om dagen at leje. Og det kan private godt gøre? Det kan de godt. Så altså med 800 kroner, der er ret mange penge, så må man nok gå sammen med sit nabolag eller interesserede naboer og genboer. Men husk lige på, når man leger sådan en maskine, det er et farligt værktøj, det er et farligt stykke ting at arbejde med. Så husk arbejdshandsker og høreværn, og lad os så se den i gang.
Nu er alt klar til at gå i gang. Træerne blev hakket til flis, og flisen, ja, den skal vi bruge senere i videoen. Nu skal vi i gang med udvendig vedligeholdelse, og det første vi skal gøre, det er at få udskiftet nogle gamle, frosprængte mursten. I kan se her, hvor kraftigt det er. Jan, vores mur. Er det noget, der er svært at lave det der? Nej, det er ikke svært at lave, men vi skal bare tage det med forsigtighed, for hjørnerne, det er jo de sarte punkter, når vi begynder at hugge i sådan noget der. Og jamen, der er simpelthen ikke andet at gøre end bare gå stille og roligt frem. Det gør du. Selvom vi står her lidt i regnvejr, det begyndte at regne, vi har fået sat stilladset op, så vi står i lidt halvt lidt tørvejr. Så lad os se, om det foregår. Vi prøver. Og det yderste i fugen, det er jo altid det, der er hårdest. Så det er altid der skal passes ekstra på. Ja. Når det er hårdt, er det noget... Nej, simpelthen forsigtigt. Bare stille og roligt. For at prøve af, om vi kan undgå, at dem ved siden af, de går i stykker. Ja. Det er en ret smal pude der mellem de halvsten. Men det var det jo mange gange før herinde. I dag, der bruger vi så store fuger, at vi kan få en fugeske ind i dem. Men førhen, der kunne de godt lige at klemme dem helt sammen sådan. Så den gamle pus der fra 1890'erne, er den mørnet, eller? Det er meget med forskel. Ja. Det her, det virker jo stærkt og godt. Næsten hører, hvordan er det synger i det hele, når vi bare slår lidt på den. Det er ret fantastisk, når man tænker på, at jeg sidder der i 100 år. Der kom vi igennem, ja. Ja. Det er ligesom, så giver det lidt luft. Men havde der været lidt større fuger i sigerne, så havde det jo været lettere at få den plads, der skulle til. Prøver vi, om vi kan tage den ind underkanten. Det er også spændende, den der gamle opflugte, eller? Ja, der har været et eller andet spændt fast, og det er jo nok det, der er grunden til, at så er der gået lidt vand ind, og så har den været mere taknemmelig for. Der kunne du se, der sank den lidt ned, og så... Ja. Nu kan du lige snuppe ud. Ja, der kan man se alligevel. Ja. Men vi skal jo så have fundet nogle sten, der kan passe ind i hullet der, og i farven og det hele. Ja. Det mener jeg, at vi skal. Og hvad gør vi så med det? Jeg mener, at vi skal prøve at køre ned på teglværket og finde nogle. Ja. Ja. Men så lad os køre ned på teglværket og se, om vi kan finde nogle sten, der svarer næsten til den her. Vi er nu taget på teglværk, og i det her tilfælde Petersminde teglværk på Sydfyn. Og Jan, vi har jo taget en sten med, eller to halve sten med, som vi lige har plukket ud af vores facade. Vi skal have fundet en sten, eller 30-40 sten, der passer til den sten. Og Anders, du er souschef her på teglværket. Der ligger 61 flotte sten foran os. Fra den helt lysegule op i den mere rødlige, mørkere rød og helt over i den mørke brune. Er der noget bedre ved den nye sten end den gamle sten? De sten her, de er garanteret frostfaste. Der er jo nok en årsag til, at I kommer med de der sten, og skal have dem skiftet ud. Ja, vi garanterer for, at de her de er i orden. Nå, så gælder det altså at få den rigtige farve. Det ligger vel her imellem et sted? Det ligger i det område der, ja. Og der skal vi have nogle af alle farver med, så vi selv kan... Nå, du vil tage lidt af forskellige. Ja, for det lister en hus derude, det spiller jo også i farverne, og så kan vi selv putte ind, hvad vi mener, når vi står på stedet. Men så skal vi jo næsten have 30-40 af dem her, ikke? Jo. Så skal vi ikke få plukket dem ud? Og der har jeg snydt lidt, for der har jeg så sørget for, at vi får dem, en hel stak med, så vi
har lidt. Skal vi tage en hel palle? Ja. Hvor mange er der i sådan en palle? 112. Så har vi lidt til reserve. Så har vi lidt til reserve. Og det betyder jo ikke noget, at det kun koster 2 kroner stykket. Vi bruger sten hele tiden, så det er ingen problem. Så vil jeg sige tak til dig, Anders. Og vi skal tilbage til villaen og have sat sten i. Altså ikke den gamle, men de nye. Ja, det er cool. Skal vi have lidt nørden? Ja. Vi prøver her. Og du er enig. Når det på bagkanten, så bliver det bare sådan en forloren fugl, der ligger ude i ja. Så? Så er den færdig. Så skal det fyres af, når det er sådan her. Men der er det nødt til at sætte og tørre. Fordi du kan se, at det er meget vådt. Altså normalt så tager man jo et stykke, når det så er tilpas tørt, så går man tilbage til det og syrer det af. Men det kan altså vi jo... syres af, siger, hvad bruger man? Der bruger man saltsyre og vand. Og vand? I hvilken forhold? 1-10 stykker, lige sådan. Og det tager du bare med en hvidtekost? Så tager vi sådan simpelthen, men nu kan jeg ikke rigtig køre ind i det. Nej. Jeg er nødt til at gøre senere, for det ellers laver jeg noget frygteligt noget. Men simpelthen vasker, I kan nok fornemme. Og hvor lang tid efter skal man gøre det? Det er en 3-4 timer, og ellers i morgen. Så ja. Hvis det slet ikke vil tørre, så sker der ikke noget. Men det skal bare være renset godt af, sådan at det er der. Jeg troede aldrig, at jeg som gør det selv mand, skulle gå hen og blive murer. Men efter at have prøvet at udskifte en frostbrændt mursten derhjemme og fuge og det hele, ja, så følte jeg mig som en rigtig professionel. Nu skal vi møde vores maler. Et helt andet sted, end man normalt møder sådan en. Jeg er nu kravlet op på taget og sidder her under tagudhænget sammen med vores maler Jørgen. Og Jørgen, du er i gang med at skrabe underlisterne her i tagudhænget. Ja. Er det forbehandling for maling? Ja, vi skal have skrabet alt det løse maling af. Ja. Sådan at vi kan komme til at grunde træet med en klar grundningsolie. Der også er tilsat mug- og skimmeldræbende midler. Hvad bruger du af? Du bruger ikke kun sådan en spartel der, vel? Jeg bruger eventuelt et skrabejern, ja. Også en stålbørste her. Og det har du der. Kan komme godt. Lad mig lige prøve en gang. Ja. Krogene. Og så, når vi har skrabet alt det her af, og det er helt rent, hvad skal man så gøre med det, for at vi kan bevare det i mange år? Så tager vi grundningsolien. Grundningsolie? Ja. Som trænger ind i træet? Ja. Og den er klar, så det er bare... Ja, i bunden altså. Det er bunden, og det trænger dybt ind. Ja, prøv lige at give den noget. Og hvor lang tid skal det så sidde, inden man må gå videre? Det skal sidde et døgns 10, inden vi maler videre med en dækkende træbeskyttelsesmel. Ja. Som også er tilsat mug- og skimmeldræbende midler. Det lyder godt. Jeg vil skrave lidt videre på det her. Jeg ved, at Jørgen, vores maler, har gjort det færdigt med olie over på kipranden ved gavlen. Og vi kan nu se, hvordan det bliver gjort rigtig færdigt med maling og det hele. Så bliver vi færdige med taget, og man skal faktisk ikke bruge ret meget mere end hvad jeg er stående her, nemlig en skraber, en stålbørste og noget grundningsolie. Og så kan man male, og det bliver flot. Så på tagudhæng til tagrender, nu skal vores blikkenstar Palle vise, hvordan man udskifter en zink-tagrende. Hvad er der galt med de her tagrender, siden vi skal have skiftet dem? Ja, randjernerne, de er jo tæt over næsten her jo. Ja. Og tagrender er heller ikke god jo, du kan se her. Ja, den er slim. Den er. Og det er en, du har pillet af her på hjørnet. Ja, den er virkelig fint. Men kan du ikke sige mig, Palle, hvad er det egentlig, der er fedusen med zink i stedet for plast? Ja, den holder dobbelt så lang tid, zinkranden jo. Det gør den frem for plast jo. Du kan se her jo. Det er en ny en. Det er en ny en, ja. Vi skal få og den er jo virkelig flot, og her kan man godt se, den stiger opad uden problemer. Det kan du godt, ja. Sådan en zinktagrende, eller tagrende i det hele taget, er det noget, man kan sætte op selv? Det kan altså plast kan du selv sætte op, men zink, det skal formanden på. Ja. Det skal der. Det bliver man nødt til. Ja. Taget her, nu kan jeg se, at du har pillet nogle af skifferstenene af.
De har ligget der i 100 år. Er det noget, der er holdbart i forhold til andre tagdækningsmaterialer? Ja, altså skifer, den er godt nok et stykke, den her, kan du se. Ja. Men altså, den er også 100 år gammel jo. Men ellers, den kan, de kan ligge, hvis de helt skal ligge 100 år til. Og træet ser jo flot ud. Den er flot, det er også 100 år gammel. Det er det, ja. Det er jo helt fantastisk. Det er det. Og priserne, det er ca. 140 kroner for en meter zink. Og så plastet, det er 100 kroner for en meter, så det... Det er regnet, ja. Det, ja, det er med det hele, ja. Så forskellen er jo ikke så stor. Nej. Så lad os se, hvordan du sætter det op, og hvordan du gør. Ja, så vil jeg lige klippe et stykke. Zinktagrender til plasttagrender. Jeg har indkøbt det meste af det, man skal bruge, når man skal sætte plasttagrender op. Jeg vil gerne vise jer, hvor enkelt det egentlig er at samle det her og sætte det hele sammen. Jeg har et stykke tagrende her, der skal op og sidde på garage eller skur, og et andet stykke her, der selvfølgelig skulle være lige så langt eller længere, men jeg har bare taget en lille stump for at vise, hvordan man samler det med et samlestykke. Ja, det er faktisk meget enkelt. Man skal bare smøre lidt tagrendelim på her i begge sider, og så sætter man dem ind på hinanden, og det er faktisk nemt gjort, bare lige ved at klemme ind der, og så lige op der, og så ind på plads der. Og ligeledes med det andet stykke, det kommer bare lige op på plads der, ned under her, og ind på plads, og så er de limet sammen. Og vi skal have et tudstykke på, for at vandet kan løbe ned. Nogle gange, så vil man selvfølgelig vælge at sætte tagrenderen ind her, men vi skal have lavet et hul. Jeg laver lige et mærke med kuglepinden. Sådan. Tager den af igen. Det kan være lidt tricky, men det går nok. Sådan der. Og så skal vi til at save. Der skal jeg bruge en nedstryger. Klingen skal være ny og skarp. Og jeg har ringen der, hvor hullet skal være. Og jeg saver ned ude i kanten. Drejer klingen. Så jeg kører sidelæns. Nu kommer den. Så kom hullet der. Nu skal vi have sat den på. Og det er bare lige at klemme ned over ud for hullet. Sådan der. Og vippe rundt. Sådan. Og så kommer på plads. Nu skal vi have et nedløbsrør på. Og det kommer der. Der behøver ikke noget lim. Det sidder så ned mod ens afløb eller maskine. Det her specielle rør, jeg har taget her, det er lidt specielt. Jeg vil gerne lige vise, hvorfor jeg har taget netop det. Fordi det har sådan en sjov lille ting her med en låge, der kan lukke op. Det skal sidde nede, næsten nede ved jordhøjde. Der skal stå en tønde her eller en beholder. Og så kan man opsamle alt sit regnvand, som faktisk er godt at have i dag. Det er jo dyrt. Så løber regnvandet ud der, og man har fint kalkfrit vand til sine planter. Så skal man sætte tagrenden op med sådan nogle beslag her, der skal sidde op på garagekanten eller skuret op lige under taget. Og jeg skal have tagrenden sat på. Jeg skal simpelthen bare presses på der, rundt her og ned på plads, og så sidder den fint derop. Så skal I lige huske at lave et hæld, så tagrenden hælder fra det sted, hvor den starter, ned mod ens nedløb og nedløbsrør, og der skulle den gerne være for hvert beslag, der sidder for hver meter, i hvert fald en millimeter til 2 millimeter per meter ned mod nedløbet. Ja, det var det. Så vil jeg gå ud igen, og det vi skal lave nu, det er, at jeg skal have regnbukser og røgser på, for nu skal jeg højtryksrense ude på fortrappen, og der kan man faktisk blive pjaskvåd. Derfor har jeg taget det her tøj på. Det sprøjter, og det sviner meget, og det bliver jeg nødt til, når jeg skal bruge den her højtryksrenser, jeg står med her. En højtryksrenser som denne her, det er en industrimodel, men man kan leje dem ganske almindelige og gode maskiner for 130 kroner om dagen i et hvert byggemarked. Og hvis man har lyst til at købe sådan en, så koster den fra ca. 2.000 kroner og op efter. På maskinen er der en del ting, man skal vide. Der er håndtaget og mundstykket, som kan skiftes ud i forskellige modeller. Der er både til sandblæsning, der skal man huske briller, og så er der til rensning, man kan få rensevæsker og så videre til det her.
Man kan regulere styrken på strålen, og nede på maskinen, ja, der har vi en tændt slukknap. Vi har oliebeholder, og der skal den være ligesom på en bil mellem de to mærker, for ikke at maskinen går i stykker. Og der er et manometer, der viser trykket på maskinen. Og husk, man tænder først, når vandet er tændt. Og nu har vi tændt vand, det kan vi se der. Så jeg tænder maskinen og ser, hvordan det går. Hej Peter, hvad vil du? Dag. Dag, nabo. Hvad er du på hjerte? Nå, jeg skulle lige over se, hvad du lavede i det lille skur. Ja, det blev flot, ikke? Ja, det er rigtig lækkert, og det er løsnet på det, der. Ja. Og din pergola, den er også blevet lækkert at hænde af dig. Ja. Hvor er det flot. Det er pænt. Men jeg spekulerer lidt på det, at vores hegn der, det er jo knap så flot, og det er jo noget gammelt røgnet lort. Det vidste, hvad du kom fra. Ja, jeg har din kone sendt dig? Åh, mere eller mindre har vi jo talt om det, der. Ja, ja. Men I er jo nogle flinke naboer, der, så vil du være med på en halvparter? Ja, det kan du tro. Ja, så lad os gå og kigge på det. Ja, det gør vi. Ja, det er godt nok noget skidt. Ja, det er ikke mange potter pisvejr, der. Det kan du nok se. Men Peter, de her rester, kan du ikke købe dem til næste udsendelse? Jo, det skulle da ikke være noget i vejen for dig. Så er det ordnet. Hvad tror du, det koster? Skal vi sige, det her med rafter og pæler det hele, der kan vi finde ud af at gøre det for 3.000? Ja, det lyder godt. Så kan vi dele som arbejde og dele som det hele. Ja. Yeah. Så siger vi det. Godt. Det gør vi. Som aftalt, så indkøber Peter, min nabo, nyt rafterhegn. Jeg var lige ude og højtryksrense, godt nok med en industrimodel, og jeg blev faktisk lidt våd. Men jeg vil gerne lige vise, hvordan sådan en man leger ser ud, eller sådan man har derhjemme selv i sit værksted, sådan en hobby højtryksrenser. Den er lidt mindre, den er lidt enklere at komme rundt med. Der er en masse tilbehør til. Der er selvfølgelig ens dyse, som man sprøjter med. Den skal ind her i den ene side og skrues på der. Så har vi håndtag, ligesom kanonen her, man sætter den her på. Sådan, det er enkelt og let. Og sprøjter med den her. Så kan den altså bagefter sættes op i et hul her på toppen, så man kan bære og løfte det hele afsted. Udover det her mundstykke, så er der sådan en anden lille en her, man kan sætte på sådan der. Man tager låget af den her flaske, slangen ned i og skruer den fast deroppe i. Det er til biler, til at rense, vaske biler med, og så går det hurtigt, kan jeg godt love. I den anden ende, ja, der tilslutter man sin vandslange med det her stykke, på med den der, vandslangen ind på, og spændskiven, ja, den skal selvfølgelig være rundt om vandslangen og spænde på der. Det skal være helt tæt, så der ikke kommer noget vand ud ved siden af. Foran har vi manometeret, så kan vi se, om der er tryk på. Og tænd sluk her, det er den her store, flotte kontakt heroppe, hvor man både kan bruge fod eller sin hånd. Ledningen, solid og god i den anden side. Der er tre ben, det er også til jord. Man skal jo arbejde med vand og udendørs, så den skal i en kontakt, hvor der også er jord udendørs. Det var lidt om den. Nu skal vi møde maleren igen. Han skal vise os, hvordan man renser og behandler en slidt og træt egetræs hoveddør. Og det er en flot dør. Du mangler noget hernede. Hvad er det for en dør egentlig? Det er en massiv egetræsdør, som har været behandlet med lak, som vi skal have fjernet for at få den lys og fin igen. Altså noget solidt gammelt håndværk? Ja. Og hvad gør man så for at få det lak af? Der tager man noget oxalsyre, som man hælder i noget vand. Ja, hvorfor bruger man ikke bums? Fordi at bums og samjagtspiritus, det vil gøre det sort egetræet. Man og kan ødelægger fjerne, man kan sagtens fjerne lakken, men det bliver sort af det. Okay. Og ødelægger det. Ja. Det men blander du bare det, og så... Det er lige på øjemål. Ja. Ja. Og hvad er der oppe i den anden spand her? Det er rent vand, til man kan... Men skuresvamp kan... tage det af, okay. Men man smører lige. Lad os se, hvordan det gør. Så rigeligt med oxalsyre på? Rigeligt med oxalsyre på, så det kan trække ind og opløse det. Det tager lidt tid, inden det virker. Og så tager man skuresvampen. Ja, grydesvamp, ja. Og skurer på langs med årene, så man ikke ødelægger det og laver ridser. Ja. Og så går det af. Og der er jo et stykke arbejde i
det der er tilbage, det er. Ja. Og et øjeblik, så vender vi tilbage til en faldgør, så skal vi have den efterbehandlet. Og hvad bruger vi til efterbehandling? Der bruger vi en træolie. Det bliver spændende at se. Som man lige toner en anden, som er okker. Ja. Det er spændende at se, det falder rigtig på. Jørgen, du er nu blevet færdig med alt det grundlæggende, og det er blevet en fin dør. Hvad gjorde du, efter du gav den oxalsyre? Den er så dejlig overfladen. Jeg har vasket den med koldt vand, og når den så er tørret op, så har jeg slimmet med fin standpapir. Ja, og så er den klar til at behandle? Ja, så den bliver pænt glat. Giver du den så lak, eller? Nej, jeg giver den noget træolie. Er det bedre? Ja, for det står mere mat og er nemmere at genbehandle. Er det så bare en lys olie, eller? Det er en klar træolie, jeg har tonet med lidt okker. Ja, det kan jeg se. Den er helt gul. For lige stand at få bedre for egetræets farve frem igen. Prøv en gang. Er det en bedre ting at give den olie, end at give den lak, som den havde før? Ja, den er meget nemmere at genbehandle. Så det vil sige, at man skal behandle den igen? Ja. Der hvornår? En gang om året. Sådan eventuelt inden vinteren. Så kan man nøjes med at lige slive den over, støve af og så give den olie igen. Skal der så være okker i stadig? Ja, så bliver man bedre ved at bibeholde farven. Men det bliver rigtig flot. Man kan se, hvordan årene træder frem. Enkelt var det faktisk at rense den gamle egetræsdør. Nu skal jeg ud og save. Jeg skal ud og sætte rafterhegn op sammen med min nabo, Peter. Jeg kan se, du har haft noget at bruge dine aftener til siden sidste udsendelse. Ja, jeg graver pælen af. Ja, det ser godt ud. Det er nogle flotte trykkemanøder nogen. Ja, det skal der også være der for, at det kan holde. Og skal vi se engang, hvordan det ser ud med rafterne på? Jeg har tænkt meget over, hvordan vi skulle lægge dem. Ja, det har normalt, så lægger vi dem jo sådan der. Det er jo det, man ser oftest. Ja, det har du ret i dig. Men nu er pælen af det her, det er tyk. Ja. Og jeg har sådan set et lille forslag til dig, at vi sætter dem parallelt herhen af dig. Prøv en gang at se. På den anden led? Ja. Sådan der. Hvad siger du til det? Det er flot. Og så skiftevis? Ja, så skiftevis. Ja. Jeg har lavet en lille prøve. Ja. Herhen. Og det må vi jo så se det, om, nå, ja, om du kan acceptere det, eller så må vi jo rive den af. Nej, men altså, jeg synes, det er pænt. Og det er dig, der ligesom laver det meste af det, så synes jeg, du skal have lov til at bestemme. Men synes du så ikke, vi skulle gøre sådan, at vi lader den der et stykke støjbe stå tilbage, og så sætter en på toppen derop. Jo, det lyder lækkert da. Fordi vi slutter her. For det, så har det lidt harmoni der sammen med pergolaen derovre. Højden her, hvad er det? Det er 1,80. Det er hegnsloven. Ja. Ja. Vi prøver lige at lægge en op på der og se, hvordan det ser ud. Her. Der var en her, der. Lige lige. Sådan der. Sådan der, ja. Det ser altså. Det ser godt ud. Og så fører vi den hele vejen hen. Ja, det er prikken over i det. Ja. Hvordan har du startet dernede for neden? Altså, jeg har startet med at lige at rense jorden af, og så ellers så kile den første rafter op, ja, sådan at den kommer op omkring en 3-4 cm over jorden. Luft ned under. Luft ned under der, så det ikke røgner der. Ja. For stolperne holder jo nok i 50 år, men med rafterne skifter man jo nok med 15 eller 20 år. Eller ja. Det er nok noget i det lavere. Og så har du lagt den sådan, så den er tyk tynd. Ja. Og det, så passer det? Det er sådan forhold, den vandret, der er bag dig. Ja. Det kan svinge lidt, der for de er jo forskellige rafter. Jeg synes, det er godt. Så skal vi have savet af her. Ja. Og du er begyndt. Ja, det er jeg. Og så det vil sige, at når du har lavet en streg hele vejen ned. Ja. Det var så de korteste, du valgte ud fra. Det var de korteste, jeg valgte ud fra dig. Og på den måde får vi også skjult stolpen. Ja. Det er også sådan, og det synes jeg er en god idé, ud, fordi det er jo ikke en rafte, altså. Det er jo ikke med bark på. Nej, det er så det. Så lad os save det der. Ja. Så tager jeg herinde og begynder med rafterne på den anden side. Ja, det lyder lækkert da. Hegnet blev flot. Det er ikke nogen sag, når man har gode naboer. Nu er turen kommet til haven. Jesper, vores gartner, skal præsentere en ny haveplan. Vi skal have lagt nye fliser i haven, og de skal lægges på en helt speciel måde. Og nu er det virkelig blevet lysnet. Vi har fået lys og luft over det hele. Pergolaen derovre er gartneren i fuld gang med, faktisk hele vejen rundt. Der er blevet understøttet på den gamle pergola, den eksisterende. Og her på enden af haven har vi fået sat nye stolper i til pergolaen. Den skal gå hele vejen herover til solkrogen. En af gartnerne står og stamper den en af de sidste pæle i. Og der skal man jo huske, at sådan en stolpe her, den skal helt ned i
70-80 cm for at stå frostfrit. Og den skal stampes godt fast. Så det hele kommer sådan til at se ud som en hestesko, og det bliver sikkert smukt fra børnekrogen over til solkrogen. Gå hen over plænen. Plænen, den er slidt, blandt andet på grund af alt det, der er faldet ned, og der er huller i, og den er ujævn. Så den vil vi fræse op og så nyt græs, og forhåbentlig kommer det frem til foråret. Hele vejen fra solkrogen hen foran terrassen og hen til børnekrogen, ja, der har der ligget ølandsbrud, de her gamle sten, og dem har vi valgt at tage op. Gardneren har taget dem op. Det er for meget arbejde at sætte dem i stand til det helt nye. Vi har lyst til at lægge fliser. En helt ny type fliser. Hold, hold. Jeg har ikke nogen høreværn på. Det larmer forfærdeligt. Hvad er du i gang med her, Jesper? Jeg er i gang med at hugge det gamle betonkdæk væk. Så vi kan få lagt noget blødt materiale ud til, der skal være en børnekrog her. Ja. Så man kan lave en sandkasse og et gyngestativ eventuelt. Det bliver spændende. Og så med blødt underlag. Ja. Den har jeg lige herovre. Og selvom det regner, så kan det vel godt lade sig gøre. Det kan sagtens. Den er flot. Her har vi altså huset. Og her har vi skuret. Fortæl mig lidt om planen her. Vi har lavet den plan her for at ligesom have et mål at gå efter. Det er meget vigtigt, at man har, inden man starter på at lave sin have om, at man har et fast mål, så man ikke laver nogle halve løsninger. Ja. Og vi starter herovre. Her kan vi se, der, her har vi fjernet betonen. Og er nu klar til at lægge blødt bundmateriale ud. Ja. Der kan laves en børnekrog her. Stavdebil eller tørreplads, eller hvad ved jeg. Her er den eksisterende pergola, det er den, vi står op ad her. Ja. Den har vi så udbygget, så den går rundt langs kanten af haven og helt om til solkrogen. Ved pergolaen har vi plantet nogle klatterroser. Det er dem, vi ser heroppe. Ah, det er smart. Så det er derfor billederne er deroppe. Ja. Og de dækker så det meste af pergolaen. Under pergolaen har vi plantet nogle krydderurter. Velduftende krydderurter. Og så er det en plads til en bænk her. Ja. Forskellige steder rundt i kanterne her har vi plantet hosta og bregner. Det er dem, vi ser her. Det ser sådan ud, altså? Ja, ja, de lukker helt og er grønne. Ja, ja. Men hvad så alle de små blå her langs med? Og det er en del af en helhed, som går igen op ved fliserne her. Og de fliser, det er nogle meget specielle fliser. Og her står jeg så med en af dem, og som I kan se, så mangler hjørnet. Og det blå, I snakkede om, det er den her sten. Og det ser jo flot ud. Hvordan man kan komme på at lave noget så flot og spændende som det her, det vil jeg spørge designerne om. Og opfinderne, nemlig Helene og Birte. Velkommen til. Tak. Hvordan fandt I på det her? Ja, Helene og jeg har længe haft et ønske om at forbedre byens gulve og pladser og fortove, og derfor tegnede vi denne her sten, som mangler et hjørne, og som er kombineret med en glaseret teglsten. Det er meget flot. Men det var først, da vi var arbejdsløse her i foråret, at vi fik mulighed for at arbejde med vores idéer. Og da vi så havde udviklet stenen, tog vi kontakt til betonfirma, som var med på idéen og kunne se mulighederne i den her flise. Det kan jeg forstå. Hvad kan man bruge andet end sådan en blå flise som det her, eller en grøn eller rød, altså er der andre muligheder? Altså mulighederne er uanede, kan man sige. Altså du kan putte kopsten i, eller du kan lade grus, eller du kan sætte en pergolastolpe op, når du lægger fire sammen, og lade noget vokse op af, du kan placere en lampe i, eller... Og du kan lægge den på alle mulige måder? Du kan lægge den på alle mulige måder. Du kombinerer den i en bord omkring en plads, eller du kan lægge den mere frit og varieret. Nu vil jeg lige tage den her sten. Hvad koster sådan en sten for eksempel, og flisen? Altså flisen, den koster det samme som en almindelig betonflise, koster cirka. Og den glaserede tegl koster ca. 25 kroner plus moms. Men så er der så de variationsmuligheder, hvor man kan komme billigere ting i alt efter ens behov. Og man kan lade græsegro op af, så koster det ikke noget. Ja. Altid. Hvor er det blevet lagt før? Ja, forløbet er det ikke blevet lagt nogen steder endnu, bortset fra her i haven. Så det er altså en verdenspremiere, det her? Det kan man godt kalde det. Jeg vil tage flisen med mig, og så vil jeg sige tak til jer. Tak fordi I kom. Tak. Nu den snakken går om fliser, og jeg er i gang med at lægge dem. Så kan vi lige så godt fortælle seerne, hvordan man lægger fliser på den rigtige måde. Og Jesper, fortæl lidt om, hvordan man gør. Først så sætter man nogle snore her i færdig flishøjde. Og der, hvor vi vil have, have fliserne. Og så skal man sørge for, når man sætter sine snore, først sætter man dem i vandret, så skal man have fald væk fra bygningerne, cirka en centimeter per løbende meter, okay, så vandet kan løbe af fliserne. Ja. Og det er derfor, du har vatterpas på herovre? Jeg har vatterpas på her, som lige kan nivellere det ud. Men vi skal altså have lagt det her ud over gruset. Og så hvad bruger du de der metalrør til, der går herude siden?
Altså dem har jeg lagt på nogle flisklodser her, som er rørt plus flisens tykkelse under snoren. Ah, det vil sige, det er altså toppen af gruset. Det er simpelthen toppen af gruset. Kan vi ikke prøve at trække det hen, så kan vi lige trække det hen her. Sådan. Sådan, ja. Så kan man se, så har man noget at trække på med sin skinne derhen, så man får et slagende underlag til fliserne. Og det skal altså trækkes af? Det skal bare rettes af her, ja. Det vil sige, at nu har vi lagt det sådan, så det passer med faldet. Så tager jeg den der af. Ja. Må jeg prøve at trække en gang? Det må du gerne. Og det vil sige, at vi trækker bare gruset hen. Der skal man lige trække et par gange for. Ja, det kan jeg se. På det ned til røret. Så skal altid trække med lidt grus. Ja. Det kan jeg lige tilbage en gang her den. Ja, ja. Sådan, ja. Ja. Men det ser jo egentlig nemt ud. Og i forvejen har du været henne og stampe med... Jeg har stampet det to gange inden. Ja. Altså, der er cirka kommet 15 cm grus på til sådan en gang. Okay. Lad os prøve at lægge fliser på. Det ser jo spændende ud. Så skal man så have en snor i den linje, man vil lægge flisen på også. Ja. Du lægger en der, og jeg lægger en her. Og så en blå. Så skal man have blå i, ja. Det er altså flot med de her blå sten. Og så skal de bare stampes lidt ned, de blå der. Der kan man lige slå dem ned med en hammer, de er lige smule højere. Ja, en gummihammer eller et eller andet. Ja, eller en træklods. Det bliver jo altså flot. Og det vil jeg sige til seerne, at når man sådan lægger fliser, så kan man måske få lyst til at lægge det i weekenden. Eller lægge de gamle fliser om, som man allerede har derhjemme. Ja, der skal du lige huske, der kan man få tilskud 10.000 kroner, hvis man får en anlægsgartner til at lægge sine fliser. Enten man skal lægge nye, eller man skal lægge de gamle om. Det er en god idé. Men til sidst, hvad gør jeg her med revnerne imellem fliserne? Der fylder du lige lidt sand på. Det har vi her. Strandsand? Strandsand. Sådan. Og det skal bare på sådan der. Og så fejrer man det så ned i rillerne? Så fejrer man det, når det er tørt ned i rillerne, ja. Og bliver ved, indtil rillerne er fyldt op. Ja, nu sandet her er jo en lille smule vådt, og så falder det ikke så nemt ned i rillerne, fordi det regner for øjeblikket. Men lad os prøve at lægge nogle flere fliser, det er jo spændende. Det er jo lige om at finde ud af, hvilken retning vi skal ligge i. Vores græsplæne var efterhånden blevet lidt hullet og medtaget. Så vi vil gerne vise trin for trin, hvordan man anlægger en ny græsplæne. Vi starter med en kultivator. Jeg stopper lige en gang, Jesper. Ja. Jeg vil lige spørge dig. Er det nødvendigt at fræse sådan en plæne op? Hvorfor gør man det? Kunne man ikke have klaret at jævne den gamle ud og gøre noget ved den? Nej, du kan se her, så mange huller, som det, prøv at se et hul, som der er blevet her, efter vi har bygget om her. Og der er plænene fyldt med ukrudt og huller i det hele taget. Ja, det er klart. Slitage. Ja. Så det er nødvendigt at fræse den op og lave en ny. Og når man fræser, hvad er det så vigtigt, man tænker på, for at det hele bliver rigtigt? Hvordan gør man? Som du kan se herovre, hvor Jess er i gang, vi skal have revet alle klumper og græstørv af. Ja. Og vi river nogle gange og tromler ind imellem. Trumler på kryds og tværs. Okay, altså rive, trumle og rive igen. Og trumle. Ja, for at gøre den plan og jævn. Ja. Og når så lige har revet og trumlet et par gange, og den ser jævn og ordentlig ud, så skal vi have sået græs. Så skal vi have sået græs. Vi har et stykke herovre, vi har revet og trumlet nogle gange. Ja. Og der er vi sådan set klar til at så græs i et lille stykke her. Okay, og der har du en speciel maskine til det? Der har jeg en maskine her til så det. Så den gamle måde med at strø ud? Det er mere jævnt med maskinen her, også hvis det blæser, så kan man rigtig styre det på den gamle måde. Må jeg prøve? Det må du godt. Godt. Så står der nogle tal her. Hvad skal jeg gøre med den? Du skal så den på, den skal stå på 14, så sår den 3 kilo per 100 kvadratmeter. Det er starten, og så sætter den over 14. Sådan lige? Ja. Godt. Og så kan du gøre noget i mellemtiden? Så kan jeg rive frøen ind, når du har okay, sået det. Okay, jeg prøver. Sådan der. Så løfter jeg den herover. Det er jo nemt og dejligt. Det er der ikke nogen problemer i. Du kan jo næsten gå i gang med at rive med det samme. Ja. Så lige vende rundt. Sådan der. Så er jeg lige en tur til her. Hvis du så kommer med tromlen, Jes. Nå ja, vi skal have tromlet i mellemtiden også. Så har vi da hurtigt lavet det stykke. Ja. Sådan der. Så bliver vi færdige med det.
Og så river du. Så? Og så bliver der tromlet. Og er der så noget, der skal gøres efter? Så kan vi lige, så kan vi lige give den gang gødning. NPK-gødning. Ah, så kommer det gødning. Så kommer det hurtigere op. Ja. Og kan du så sige mig, Jesper, hvornår kommer det op? Vi er nu sidst i oktober. Altså, hvis vejret stadigvæk er varmt, så når det at komme op i år. Ellers kommer det først til foråret. Ja. Men der skal ingenting ved, at det ligger vinteren over. Så det kommer op til foråret under alle omstændigheder? Det gør det. Helt sikkert. Kan jeg prøve? Et tyndt lag. Tyndt lag? Ja. Altså bare sådan det er. Også cirka 3 kilo per 100 kvadratmeter. Det er svært at vide. Ja, ja. Græsset blev sået i september. Man kan faktisk godt så om efteråret. Allerede inden vinteren kom det op, og i marts-april var det grønt og pænt. Metalrækværk skal holdes ved lige, og vores metalgelænder foran hoveddøren og rækværket op på balkonen trængte virkelig til en kærlig hånd. Så vores maler Poul, han viste os, hvordan vi renser og hvordan vi maler, og der brugte han faktisk sådan en lille rulle. Det var jo nemt at glide op og ned af rækværket op. Hvad, du er ved at male det færdigt her? Ja, nu er vi heldige, at det her gelænder, det er ikke så slemt. Så vi har bare slevet af der, hvor der var rust. Ja. Og der kan I se her, vi tager lige de steder, hvor der er rust, og slever det af. Og så giver vi det en gang rustbeskyttende, og bagefter giver vi det en sort alkydemalje. Og rustbeskyttende, det er det røde herovre? Ja, det er det røde der. Og til den brug, altså til at male sådan en gelænder med, der har vi altid et stykke værktøj, sådan en rulle her, for den kan jo både tage ind overalt. Foran og bagved. Ja. Den er simpelthen perfekt til at lave sådan et stykke firkantet jern. Og herovre inde ved huset, ja, der er du færdig. Der har du lavet et stykke, så vi kan se det færdigt. Ja. Og det bliver jo pænt, når vi så får markisestoffen på bagefter. Ja, nu har vi valgt en silkemat i stedet for en højglans. Ja, i sydspanden. Men det er rigtig godt. Så maler I det færdigt, og så skal vi i gang med gulvet. Jamen, det er bare i orden. Vi går til den. Det er godt. Tager I vandet bagefter. Ja, så bliver vi færdige med gelænderet, og det ser sandelig godt ud. Nu mangler vi noget på gulvet. Betonen er kedelig, vi skal have noget at gå på, så det er dejligt at gå med bare fødder. Og Palle, du har jo lovet at komme med noget, og er allerede næsten færdig. Ja. Hvad er det for noget, det der? Det er sådan nogle terrassefliser, 60x60. Trykker man ned ad? Ja, med nogle revler på bagsiden. Så det holder? Ja. Hvor lang tid holder sådan noget? De holder 10 år. Ja, mindst. Hvis de bliver vedligeholdt. Så skal vi lægge dem ned og se, ja, gør det færdigt. Men hvad vedligeholder man med det? Ja, de er jo trykimponeret, og så skal de kun have noget vedligeholdelsesolie. Det er også noget, vi kan købe. Ja. Og det giver den et par gange om året med det, og så har du i hvert fald et gulv i mange år. Og så giver det sig ikke. Og sprækker, det er det værste, det er noget træk. Ja, det er klart. Og det er høvlet og rundt i kanterne, ja, så man kan ikke få splinter i fødderne. Nej, det er... Så lige er den der. Der lå bare en lille flis. Så de sidste to. Ja. Hvad koster sådan som det her, det her gulv? Ja, sådan en flise, den koster 50 kroner. Og der er 4 gange 1400 kroner. Ja. Det er da rimeligt. Det er det. Så kommer den sidste flise, og skal vi godt se noget flot resultat. Sådan. Det er godt nok kedeligt vådt i dag. Ja. Hvad så med, så de ikke glider og kommer tilbage? Ja, der skulle så et langt bræt ind mod gelænderet. Ja. Og der kan jeg lige vise, hvordan vi vil gøre det med en lille stump. Nej, du kommer så med et langt bræt. Ja. Ja. Ej, men det er jo smart, så ligger de spændt hele vejen rundt. Ja, og så har vi ikke nogen skruer ned i betonen. Nej. Og jeg kan jo kun sige, at det her det er et flot gulv, og det er nemt at lave. Så det er lige noget for at gøre det selv personen. Så bare gå i gang. God fornøjelse. Der skal ikke så meget til, før verandaen eller balkonen bliver gjort tip-top. Nu kunne man så bare tilføje lidt markisestof på rækværket og nogle grønne planter i hjørnerne, så bliver det et rigtig skønt sted at være. Nu skal jeg sammen med Jesper en tur ned i haven. Vi tager en runde under pergolaen og snakker blandt andet lidt om krydderurter. Det er den hængekirsebær, vi gravede op i græsplænen, som stod der, og vi snakkede om i første udsendelse. Ja, men det er jo også smukt at få det genanvendt, og ikke bare smide det væk. Vi sætter det her, og så er det meningen, at vi vil fjerne hylder og hasler senere, når træet går op. Ja. Og det bliver et flot view fra verandastuen eller havestuen ud på den her. Hvad er det for nogle? Det er lyserøde? Lyserøde blomster, det får i maj måned, ja. Ja. Så vi dækker lige det her løsligt til, så det lige kan stå, og så går vi videre ind i haven, så kan vi lige komme tilbage til det. Så går vi her ind, hvor I faktisk er kommet fantastisk langt. Her ligger Jes og planter. Hvad er det for noget, der bliver plantet? Det er en stedsegrøn bunddækkeplante. Ja. Som,
Så menen skal dække hele bunden her. Så kravler ud over det hele? Ja. Så har vi sat nogle violer ind imellem os, som og du har... Vi har blandet lidt spagnum, spagnum i. I jorden her, det bliver så blandet, når vi graver det. Er det noget, man kan benytte sig af også, selvom man ikke har surbundsplanter? Ja, det er det, fordi det giver en bedre porositet i jorden. Det vil sige, at jorden er ikke så leret? Jorden bliver lettere at arbejde med, ja. Ja, for hvis man kunne få den mere over det her, så er det jo dejligt at arbejde med. Det er den efer, og I vil gerne have en spagnum blandt jord og gro i. Og så jeg lige, at du har lavet en ravne herinde, en rende herinde. Ja, her har vi lavet, så vi kan lægge lidt flis på. Så det ikke skal, jorden ikke skal sprøjte op på det malede jord. Ja, det er selvfølgelig klart, for der er ikke noget så irriterende, som snavs op på en flot hvidmalet. Nej, altså, der kan vi bruge så flis. Man kunne også have brugt nøgesten eller tommesten. Og maleren har lige været her. I kan se, jeg tog på muren, og den er lige nymalet, så det er overpas på. Maleren står og arbejder derovre. Her kommer vi over i solkrogen. Græsset såede vi for nogle programmer siden. Og man kan faktisk se, hvis man kigger henover, at det er jo egentlig kommet op. Det er så smart ved at komme op nu. Det er forbavsomt. Det skal nok komme op inden vinteren. Ja. Så det er i hvert fald skinner grønt. Og man kan kigge her. Solkrogen. Alle fliserne er lagt. Og det er færdigt. Og det var her, jeg mødte dig i begyndelsen. Og det var sjovt dengang med alt det rod, der var. Ja. Nu er det blevet pænt, og vi kan se, det er næsten færdigt det hele. Hvad er det, du planter her langs med stokkene? Det er klatreroser. Som egentlig skal gro op af stolperne, og de vil dække stolperne i løbet af 2-3 år. Så har man fuld glæde af det. Ja, det er nogle hvide, som er identiske med de eksisterende, der står over i hjørnet. Ja. Det ser flot ud. Og hvis vi fortsætter videre hen mod og igennem pergolaen her, så har du fået lagt de sten. Vi har lagt de blå krabsten, som svarer til dem på plazafliserne her. Ligesom for at få en sammenhæng hele vejen rundt i pergolaen. Og selvom de er firkantede, så ser det egentlig sjovt ud. Altså, det ser meget godt ud i de piksten. Det der farvespil der. Det er lagt der. Og herovre ligger Arne på knæ. Og det ser spændende ud, alt det du laver. Hvad er det for noget? Du må så længere se her. Det er forskellige krygeurter. Det her er en Thymus citruodorus. Det er en timian. Timian står der, ja. Det er det. Og de skal være her langs med. Vi planter forskellige krygeurter i felterne. Vi har skitsen her. Nå ja. Vi har set på før, der er de fem felter her, hvor vi så planter forskellige krygeurter. Ja, så timian står det ene sted, og så det der der. Det er rosmarin. Det står et andet felt. Men er det en fornuftig ting at lave det langs med hegnet? Det er oplagt, at der kan bruge nogle krygeurter her i det skygge. Og de har det fint der? De har det meget fint her. Der er ikke så meget plads, og de reger sig ikke så meget. De dufter godt. Dejligt, og de blomster, og de kan bruges til en del madlavning også. Ja. Og her står bænken, som vi jo også så på vores tegning. Ja, det er en, jeg har skaffet dig. Ja. Den er god. Den er fin. Så kan man sidde her og nyde de forskellige dufter fra krydderurterne. Det kan man. Og som du kan se, så blev vi også færdige med hegnet. Ind til Peter, vores nabo. Ja. Og det blev egentlig flot sammen med den pergola her. Det passer godt til pergolaen. Sådan en bænk her, det er sådan en gammel god en med lidt mosbord, sådan... Hvor har du fået den fra? Det var en, jeg havde taget oversigt det fra. Og den, ja, for det er jo det, der må jeg spørge. Hvor meget skal du have? To kasser øl? Ja. Ja, vi skal jo alligevel have en afslutningsøl for det her projekt her, så det er okay. Okay. Det kan godt sige. Jeg skal ind og snakke med maleren. Vi skal have sprøjtemalet og malet døre derinde. Og du må jo også have sat de forskellige bunddækkeplanter ned og sådan noget, så... Ja. Vi ses senere. En dejlig sommeraften. Solen er på vej ned, der er lunt, fuglene kvider stadigvæk. Og hvad mere skønt og hyggeligt end at sidde og spise ude. Men sjovest er det, når man bygger grillen selv. For herude har jeg tænkt mig, nu når det hele er færdigt, at lave en lille spændende ting. Og derfor har jeg bedt Jan om at komme, og du har noget grus med, som vi skal bruge. Jeg gav Jan den opgave og siger, at vi skal lave en grill. En sjov grill, og jeg vil ikke købe en, det er ikke så sjovt. Og så skal du bare ud af nogle eksisterende materialer, finde ud af et eller andet. Og hvad har du fundet ud af? Jeg har fundet nogle skorstenselementer, sådan nogle kapper her. Det holder meget smart. Ja, jeg havde egentlig tænkt mig noget med nogle gasbetonplader eller sådan noget, men... Og så grus i? Fyldt noget grus i. Skal vi sætte noget mørtel imellem her? Nej, vi stavler den løst op, sådan den kan flyttes på... Så kan man tage den væk, hvis vi stiller den et andet sted eller noget, den skal op på toppen. Den skal på toppen, ja. Og dem har jeg malet med noget Simpexo. Ja. Sådan de er vi, og nu når vi er færdige, så giver jeg den lige en gang til, sådan Og så de der runde aftræksrør der kan man jo
bore huller ind og få aftryk, eller også kan man putte noget grus op i, og så sætte en barbecueflaske der, noget olie og nogle forskellige ting. Ja, det. Nu skal den fylde op med grus. Eller en fakkel, eller hvad man vil have. Og jeg skal have en lille smule grus heroppe i hjørnerøret her. Ups. Sådan der. Så den. Så kan der stå en flaske der. Ja, der skal jo en del grus i, men det er jo lige meget. Det kan man jo bare skåle over i det nye sted, man skal lave den jo. Ja, ja. Så skal der bare lige en 2-3 til. Og så hernede, så har du stående en flot grillplade der til toppen, rest. Og sådan en rest som den her, den er jo, det er rustfri stål. Den er måde at dyre, ikke? At få lavet. En 600 kroner for sådan en. Åh, det er altså flot. Ja. Så skal vi lige have klædt det der ud. Det klæder vi lige lidt ud, ja. Sådan der. 600 kroner, hvad koster skorstensrøgene? De tre røger her har 450 kroner. Der? Ja. Og så ligger vi grillkålen ovenpå der? Ja. Det er simpelthen så skægt, man kan lave så mange ting ud af ingenting. Altså... Ups, oh, der er lige sådan der. Og så pladen på. Og så den der i dag. Sådan der. Og så kommer kyllingerne og det hele, og så skal vi hygge os. Det er altså altid. Og så cirka 1000 kroner for det hele. Ja, en god 1000 kroner. Super idé. Og så ser den da lidt anderledes ud, som det vi er vant til. Ja. Nå, men du sagde, om du skulle give den en gang maling til. Jeg går over og blander lidt af det. Jeg går ind til vores elektriker. Nu er turen kommet, hvor jeg skal gennemvende al vores flis. Vi skal nemlig have lavet en børnekrog med en sandkasse og et blødt underlag. Bagefter så giver jeg et lille tip til havefolket. Og det er børnekrogen, det gælder. Jeg står her sammen med Jesper og Jes, vores gartnere. Og Jesper, det her træflis, vi fik lavet i det andet program, hvorfor skal vi bruge det her? Det lægger vi ud i bunden her, til hvor der skal være børnekrog. Ja. Så der bliver et dejligt blødt materiale. Ja, så lige meget hvor meget de falder fra 2 eller 3 meter, så sker der ikke noget. Så det er jo, det er jo skønt. Ja, dejligt blødt. Så det er anbefalet. Det er det helt sikkert. Og så har vi fået plantet træer, og det her, det er en ildrød pigeon, det er et æbletræ. Ja, et espaliertræ. Et espaliertræ? Ja, vi har plantet træ henne i børnekrogen i alt. Det er meningen, de skal gro op ad muren. Ja, så vil det vil sige, at alle de grene, der vokser ind af, dem klipper man af? Dem klipper man af, og så bevarer man dem, der vokser vandret. Og man kan også tvinge dem ned ved hjælp af nogle stålvejer, vi sætter op på muren, ja, og binder dem ind til. Og dem kan altså godt få fine æbler og det kan man og pære det hele? Det kan man sagtens. Det lyder godt. Og det er altså nu her i oktober, november, at vi planter dem. Ja. Hvad koster sådan en træ? Det koster typisk 220 kroner. Så der er for 600 kroner her, de det tre? Det er der i de tre træer. Og herover har du lavet en flot sandkasse. Og den kan jeg godt lide, for noget af det vigtigste, det er det der med runde hjørner, og børn skal ikke skære sig. Ja, og så er den gode solider, så vi har lavet nogle høvlede terrassebrædder. Ja. Tag 4 pæle, banket dem i stykke jorden, beklædt dem med brædderne. Og så lagt fliser i bunden? Lagt fliser i bunden, for at undgå, at børnene graver sig under ud. Og leren kommer op i sanden. Og... Ja, men der er mellemrum langs kanten, det er... Det er for, at vandet kan trække væk alligevel. Ja, ja. Det hele tæt. Så vandet løber ved siden af. Nu skal vi bare fylde noget sand i. Vi kan også komme noget sand i, yes. Og så kan vi jo læse noget mere flis. Ja. Vi skal have det ud over det hele. Men jeg tænkte på, at der er jo ikke så meget tilbage, så hvis I fortsætter med resten. Vi skal nok klare resten. Godt, så går jeg lige ind i skuret og ordner mine haveredskaber. Så bliver jeg færdig for i dag, næsten da. Fordi som I kan se, så har jeg gjort klar herinde til at rense mine haveredskaber, inden det bliver vinter. Det eneste, der mangler, det er lyset, og Carsten, vores elektriker, han går rundt ind i huset og laver de sidste stikkontakter. Så jeg må stå her i det lys, der er. Og I kan jo måske have glæde af at se med, hvordan man renser sådan en spade. Jeg vil nu gøre den i stand, blive gjort ordentligt rene. Og det vil sige, at med en spartel skraver godt ind i hjørnerne og en stålbørste. Sådan. Så er den i orden, så kan jeg lige tage det her til side. Fordi nu gælder det så om at behandle den, og det er ganske enkelt. Jeg tager noget linolie, rå linolie på en klud. Og det kan man så sige, hvor skal jeg bruge det her? Der er ikke noget linolium, men vi bruger det på skaftet. Skaftet holder sig fugtigt og godt. Sådan der. Og så har jeg noget syrefri olie her, som jeg giver hele spaden, altså alt metallet. Og det skal bare have rigeligt. Sådan der, og lige en klud, og glat det ud. Og der er jo ikke noget så dejligt som
værktøj og haveredskaber, som er helt i orden og ser ud som om, da man købte dem, så har man glæde af det i mange, mange flere år. I stedet for bare at have den i 5 år, så har man den måske i 50 år. Sådan, så her flot spade der. Husk altid at ordne haveredskaber inden vinteren, så holder de meget længere. Nu er mørket ved at falde på, og jeg vil godt have lidt lys i haven. Man kan vælge at tænde og slukke sit lys manuelt. Man kan også få et tidsur på eller et dæmringsrelæ. Men i det her tilfælde, så har jeg indkøbt 2 bevægmældere, som samtidig har en god præventiv virkning over for fremmede. Der er nu gået et par timer. Vi ville vente til det blev lidt skumring og lidt mørkt, inden vi gik i gang med det her og viser, hvordan det fungerer, fordi vi skal have lys i de her lamper, som sidder ud til haven og ud til trappen foran. Og hvad er det specielt, du er ved at lave her nu? Jeg er ved at sætte en bevægelsesmelder op, således at når du kommer ud fra garagen, eller du kommer ud fra hoveddøren, ikke også, så tænder den automatisk. Tænder og slukker? Ja. Og den kan være så tændt til, hvad man har lyst til, 1 minut eller 3 minutter? Eller? Ja, der sidder nogle justerskruer hernede, så du kan justere fra 1 til 12 minutter der. Og her der er det med hensyn til lysfølsomheden. Altså hvor mørkt du vil have det, enten begynder at tænde. Ja. Og det er jo smart, at du går ud til skrædebøtterne og med lys på det hele tiden. Når du kommer fra bilen og ind og går ud, det hele, hvad bevæger dig. Nemlig. Hvor langt rækker den helt derovre til? Den kan række 12 meter, den her. 12 meter? Ja. Hvad koster så en lysfølere? Dem her, de koster 750 kroner stykket. Ja. 750 kroner stykket? Ja, du kan også få nogle, der er billigere. Men jamen, det er dem, jeg er vant til at se i butikker og byggemarkeder. Jeg vil ikke anbefale det, fordi vi har mange reklamationer på dem, og derfor jeg giver ingen garanti for dem, når jeg sætter dem op. Men så en, som koster 750, den vejer altså? Ja, vi har brugt dem i al den tid, de har været fremme, og vi har aldrig haft den eneste reklamation på dem. Okay. Hvor mange har du siddet af dem om nu her? Ja, altså, vi har placeret en her for at kunne tage i baghaven her, ikke? Og så har vi jo placeret en heroppe, som tager ud mod hovedtrappen. Nå, det er jeg. Og den tænder begge lamper. Også den der lampe? Yes. Godt. Prøv at sætte den på, og lad os se, om det virker. Og så kan jeg stå her og vifle. Den tænder med det samme, bare fordi vi er. Det er altså genialt. Altid. Og så kan du se, hele sådan en installation her har kostet ca. 2500 kroner, alt inklusiv. Ja. Okay. Så, ja. Og så har der altså den fordel også, du kan nok se, nu kommer der lys ud i haven, ikke? Lad os nu sige, det er en tyv, der er på vej ind her, ikke? Så den præventive virkning. Ja. Har du en hammer? Det kan du tro. For jeg skal lige vise et lille tip her, inden vi runder helt af. Så kan du skrue den der samtidig med, ikke? Det kunne jeg godt. Ja. For herop i væggen, ja, der har Carsten undladt at sætte kablerne helt ind på plads. Et lille tip, det er sådan en lille spænd som denne her. Det hedder en sømpluk. Før har jeg kun hørt om ravpluk, men det her, det er altså en sømpluk, og man bruger simpelthen søm eller stifter og banker ind i. Man borer et hul ind i selve murstenen. Man må aldrig gå ind i fugen, for den er løs og porøs. Og det er det, der mange gange sker, når man sætter kabelklipsene ind i fugen. Ja, så ryger de hurtigt ud. Den her lille, den skal ind i et 5 mm hul ind i murstenen. Den skal ind på plads. Sådan der, der sidder også ind derop. Ind med dem. Så tager jeg simpelthen en kabelklips, som den her, og sætter hen over hullet der. Sådan der. Og så skal den ind. Så lige sådan. Der kom lys i haven, og vi har fået et rigtig flot resultat ud af det, vi har nået den sidste time. Jeg håber i hvert fald, at du har fået lyst at gå på mod til at gå i gang med noget selv. Jeg vil i hvert fald sige herfra rigtig god arbejdslyst, og tak for nu. TV2 og Home Sundhedsattest præsenterede Godt Begyndt.